Citroën C3, det har altid været sådan en minibil, man enten elsker eller hader. Og hvorfor gør man så det? Jo, en ting, det er designet. Det er ikke alle, der vil holde af det der boblede, sådan lidt overglade design. Det er der så mange, der gør. Og her i dem i Danmark, der har det faktisk ofte været en af de mest solgte biler. Især her i den nyeste generation, der har det faktisk hjulpet ret godt på det. Folk har taget rigtig godt imod den, fordi de netop elsker designet, men også elsker komforten. Altså affjeringskomforten er noget ret unikt for C3'eren. Ja, og dem, der ikke kan lide det, jamen, de skal jo nok hellere købe sig en Polo. Nu har den så fået et facelift, den lille C3'er, fordi den har nogle år på banen. Det går primært, ja, ud over designet, som er skærpet lidt. Altså, det er især fronten, man kan se det på, og faktisk ikke så mange andre steder. Der er stadig friske farver, der er selvfølgelig også airbombs stadigvæk herude på dørene. Og det har Citroën altså ikke lavet om på. Det gør de med nyere modeller. Der forsvinder de her airbombs, så det er nok sådan en sidste chance efterhånden for at få en bil med airbombs. Fordi det er ikke noget, vi kommer til at se ret meget mere fra Citroën i fremtiden. Men det der elske-hade forhold til C3, det bliver der bestemt ikke lavet om på, bare fordi den har fået et facelift. Den bibeholder alle sine dyder, og så bibeholder den også det meste af det, der gør, at det ikke er en bil, jeg sådan 100% kan anbefale. De positive sider, de er den her ret unikke indretning, som ser ganske funky ud med en 7-tommers touchscreen her og med fine gennemskuelige instrumenter og i topmodellerne nogle lækre sæder, advanced comfort seats, men kun i topmodellerne. Og det bringer mig til et andet problem. Kun topmodellerne, de to øverste fra mindst 150.000, jamen de kommer med aktiv nødbremse. De andre, de må simpelthen undvære, og det synes jeg overhovedet ikke er i orden. Så vil jeg hellere købe mig en anden bil. Men køber man en af topmodellerne, så skal man faktisk ikke punge ud med voldsomt. Altså 150.000 for sådan en som den her, så får man ret meget udstyr med, om det så er alufælge, eller det er Apple CarPlay, meget andet. Det kommer med til de 150.000. Motoren. Stort set alle varianter, der købes herhjemme, jamen, de kommer efterhånden med den her 1,2 liters 3-cylindrede motor, jeg kører med her, som har 83 heste, 118 Nm. Det er ikke nogen raket, det kan jeg lige så godt sige, men det er en ganske frisk motor, som jeg også kender fra Opel Corsa, fra Peugeot 208, flere andre biler. Gør det rigtig fint og har et rigtig fint støjniveau, som bilen generelt også har. Men den er koblet sammen med en af de værste gearkasser, du overhovedet kan forestille dig. En 5-trins gearkasse med så absolut løse skift, at man nogle gange føler, at der må mangle nogle møtrikker, der må altså mangle nogle bolde i det her system. Det er en udbredt dårlig gearkasse. Gearingen, ja, den er også sådan lidt problematisk, fordi jeg kunne godt tænke på, at den havde 6 gear, den har 5. Fordi ude på motorvejen, hvis du kører 130, jamen, så rammer du altså næsten 4.000 omdrejninger i minuttet. Og det kan altså høres på motoren, og det kan ses på forbruget. Komforten, ja, den er super god. Altså de her sæder, som jeg nævnte, Advanced Comfort Seat, store, komfortable. Og så affjedringskomforten, som smyger sig hen over mange ujævnheder. Men hvis der kommer bump i vejen, og man skal hurtigt rundt i svingene på samme tid, jamen, så falder det hele altså en smule til jorden, fordi så bumper den ligesom ud, så er det som om fjederne de går i bund. Men kan man leve med, at man skal tage svingene lidt langsommere, end man skal i en Ford Fiesta, for ikke at sige meget langsommere, jamen, så får man da en velkørende lille bil. Der hvor jeg også har lidt små problemer, som jeg vil kalde franske problemer, det er med indretningen igen. Den her touchscreen, jamen jeg skal ind her i systemet for bare at skrue op og ned for varmen, og jeg skal ind i en anden menu for at slå start-stop systemet eller sporskifte alarmen fra. Og når jeg skal stille på spejlene, jamen det gør jeg ikke her i døren. Det gør jeg til gengæld herovre på panelet langt herover, og det er altså et lidt underligt omstændigt sted at sætte en spejljustering, synes jeg. Så jo, et facelift har C3 fået, og stadig sjovt design, komfortable køreegenskaber, men altså også en alder, der tydeligt mærkes på den her lille franske bil. Der er bare nogle ting, som ikke føles topmoderne, altså hvor jeg vil sige en Hyundai i20, en Volkswagen Polo, ja, sågar Opel Corsa, som altså er stærkt forbundet med Citroën C3 og Peugeot 208, jamen de leverer bare mere.
Så Citroën C3, den står primært stærkt på prisen og på komforten. Men husk, aktiv nødbremse, et rigtig, rigtig godt sikkerhedssystem, det er altså ikke standard, før du når op på biler, der koster for 150.000 kroner. Kan du leve med en fuldstændig skrabet C3 uden aircondition sågar, så er det 120.000. Skal du have lidt mere udstyr, jamen så læg 10.000 oveni, og så har du en udmærket basismodel. Men en varm anbefaling, det får den her lille franske bil altså ikke på trods af sit facelift.